værsgo. Det vi starter med her, det er en mad, der består af sild, gulerod, selvfølgelig rugbrød og en top af granatæble. Vi har spiced op med en lille smule midter, ananas og en bund af græsk yoghurt og så en lille smule tomat. Derudover spiced op med persille. Hvis vi rykker videre, så har vi en her på en meget turkis baggrund med en hat af peberfrugt og nogle midtertomater. Så har vi tre slice, måske fire, træstjerne salami, en god omgang uøkologisk klam budgetost med iceberg og en lille smule kerner. Så kører vi over i noget, der svarer til... Ja, du må godt komme med et bud, hvis det bliver svært. Men det er en aubergine. Ja, netop. Det er rugbrødstårn med auberginehat. Lidt a la en garter, kan man måske sammenligne det lidt med. Og vi så har noget, der slet ikke matcher, men falder helt udenfor, fordi den er stik modsat og meget mere kompliceret end, hvad kan man sige, en slags bygningsværk, en betonklods af bestående af firkantede franskbrødsmadder med et blodbad af hindbærmarmelade fra den blå spand. Og aubergine skåret meget tyndt, iceberg, klassiker, spanske agurker, appelsin og så en lille smule saltkød, der kan ses over på østfløjen derovre. Og en bund af glødende russisk salat. Så har vi selvfølgelig toppen, som er ananas, tykt skåret, og så en lille hat, kalot af appelsin igen. Næste, simpelt, ulækkert, klamt, væmmeligt og selvmodsigende. En top ananas, bund ananas, hårdt skåret, og så selvfølgelig en ordentlig mastodont af en søjle med træstjerne salami. Simpelt igen, flat lige på. Vi kører russisk salat på uristet franskbrød, det billigste man kunne få nu, i en stor sæk, og tre blade med rucola på en mørk baggrund. Inde siden af, der er tre styks, hvis vi starter herovre, så bliver det nemt igen. Modsat rugbrødstårnet, så kører vi et lag på cirka 10-9 stykker af franskbrødstykker. Det siger, at det taler for sig selv. Det er billigt, det er ulækkert, og det er tørt, og samtidig så har det en æstetisk værdi på væggen. Ved siden af kører vi igen noget meget kompliceret for ligesom at vise forholdet mellem det lette og det lidt mere besværlige. Det er en balancekunst mellem rugbrød, agurk, tomat i pletter, rucola, russisk salat, citron, nej, det er faktisk grapefrugt, og en lille smule ketchup, der vælter ud i midten. Vi har nogle osteskiver, en lille smule træstjerne salami igen, og oppe i højre side, oppe i højre hjørne heroppe, har vi en lille smule pålægschokolade, hvorefter vi går over i aubergine og slutter af med en lille spids, et spir af citron. Det sidste på menuen er en klapsalat med rucola. Den er knastør, men den er skideflot på væggen.